for helvede, jeg skal ikke gå hen ad en trappe. Christian, så lad mig gå ind i trappen, altså. Du skal ødelægge kameraet. Men kan vi tage den foran? Jo, jamen, så gør vi det. Ja. Hvad laver du? Skal vi ind til Christian? Ja, men det er jo den vej, jeg så går ud af billedet. Nå. Ja. Hvad laver I? Var det ikke... Frode fredag? Vi skal have mad. Christian? Det er torsdag. Torsdag? Er det torsdag, ikke? Christian! Det er Frode og torsdag! Hej sammen og velkommen til Frode og fredag. Vi er ikke i gang endnu. Jo, nu er vi. Er vi? Ja, vi filmer nu. Mener du det? Ja, lige nu. Ej, Christian. Så er kongen hjemme. Hej, jeg er Pia. I dag der har vi simpelthen besøg af Mikkel og Louise, og det er, ja, dem burde man jo kende, hvis man ser YouTube. Er det ikke rigtigt? Det skal lige siges, at Christian tilbyder mig Pepsi Max, da jeg kom ind ad døren. Okay. Det eneste, der redder, det er lemon. For det er det eneste, jeg drikker nu. Det er langt til siden, du har lavet vlogs, hva' Mikkel? Nå, men vi skal jo lave mad i dag. Ja, og det er faktisk mig, der står for det. Og du? Ja, det er os alle sammen, ikke? Nej. Det er os alle sammen. Jeg vil gerne se dig lave mad, så helt alene, mens mig og Christian, vi sidder her. Så gå du bare i gang. Jamen, det gør jeg. Skal vi bare se. Fanden er... Vi kan se. Skal lige have en frødedans og sådan noget? Frøde intro-dans. Hvad er det? Har I ikke set Frodefredag? Nej. Jeg har set sådan lidt sabt og lidt. Hvad fuck? Det første er, at man skal have en intro dans. Nej, det kan vi ikke. Oh my god, det er Frodefredag. Det er bare, hvis vi bare er hyggeligt. Ej! Er det der Frodefredag-dansen? Hold kæft! Det er en stor efterspørgsel, at Mikkel han er med i dag. Ja, Mikkel BP. Og så har han taget Louise med, som er hans kæreste, er det ikke rigtigt? Jo. Det larmer udenfor. Så snakker du som om du ikke engang ved det. Hvad sker der? Det er helt forfærdeligt, den der. Kommer de at hente os nu? Topkommentaren, det var spaghetti carbonara. Er det ikke det, der hedder? Jo, carbonara. Nej. Imens I vasker hænder, så kan jeg fortælle jer, at det, man skal bruge til at lave carbonara, det er det her. Det her, det er op dine fingre. Jeg ikke. Vi skal bruge løg. Jeg kan ikke filme min løg, Chris. Pasta, æg, bacon, piskefløde og parmesanost. Og æg. Og æg. Det sagde jeg også. Gjorde du det? Nej, det gjorde jeg. Men hvor fandt du din den henne? Optog du synes lige, at du viste gryden. Hvad fanden er det nu galt med det? Og man får sådan en helt distorted face. Det er egentlig bare ligesom sidst. Ja. Vi laver bare noget pasta. Vi laver bare noget pasta. Putte noget kød ovenpå, og så videre. Vi skal i princippet have steget bacon. Hey, Mikkel. Nu går du i gang med at... Nu går du i gang. Det synes godt, at du har parret fingre i dag. Ja, hvor sagde du? Okay, nu går du også. Nej, nu skruer vi lige herfra. Kan du se det? Ja. Jeg kan se det igennem. Har du olie? Og... herfra. Og herned. Jo, men problemet er, at altså... Der er ikke noget problem. Hold nu kæft. Tag noget vand. Pas det i. Vi er done. Det er rigtigt. Du kan skære det her bacon. Det er det, vi gerne vil. Men det er også det, jeg er god til. Tager den her. Kæmpe. Nej, den her. Det er bedre. Kan jeg sgu have sådan en lille bitte en? Og hvad så? Så er der mindre vask op. Det er størrelsen. Det er ikke gørelsen. Jo, det er så. Så for sagen, så skal der fandme skæres. Bacon. Lemon. Hvad fanden skal du lave? Kig nu, hvor du... Jamen, jeg filmer jo. Nej, jeg vil ikke kigge på sådan. Tænk, det er bare med dine fingre, du lige flået af. Louise, hvad laver du? Jeg vil
Shit, man. Det er det, det vilde. Det er, det, når det virkelig, virkelig er crisp. Det skal være små tern. Det kig nu, hvor du skærer. Det gider ikke, at dine pølser i maden. Når jeg er hjemme ved dig, så skal jeg have pædagog på. Når jeg er hjemme ved dig, som om du er det sygt tit. Det er det. Ja, har I dine tanker først? Åh, nøj. Altså, jeg synes, det er noget mærkeligt, der sker i det her. Er det bare kniven, der er mærkeligt, eller er det mig? Det er sgu, fordi du fucking skærer fucking hårdt ned i det, altså. Hvordan går du herinde, Mikkel? Jamen, Christian. Det går for min dag. Hvor sagde du, pis på? Kan du lige åbne den her? Nej, hvor sagde du godt. Det kan jeg ikke, jeg har baconfinger. Det er fedt. Nå, vi skal have tændt for det her. Men nu skal der sauteres løg. Skal jeg lige skære nogle løg? Må du gerne. Okay. Nu skal du bare tage her. Ja. Hvad fanden er skåret? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet. Er det dig, der har skåret den? Hvad så, hvis det er? Måske. Så er den virkelig flot. Du skal være helt klar, for det bliver altså virkelig flot, der. Ja. Og det går stærkt. Ja. Få dine fingre med. Jamen, jeg er mega god til det her. Kæft, jeg overhovedet tykker problem. Ej, jeg synes, jeg hader sådan nogle store løg. Jeg hader fucking knive. Okay, vi prøver lige at være sådan. Jeg hader store løg. Jeg aner ikke, hvordan det skal ske. Det sker bare. I tæren. Det skal skæres i tæren. Hvad laver du? Ej, men Christian. Det her, jeg gør. Hvad? Det der læg, du lige lavede på din læbe. Så. Hej. Hej. Skal vi til at tude nu? Ja. Hvorfor? Jeg har ved... Jeg troede, de var fucking skyet den over eller sådan. Altså, det gør du også. Det var sgu også lige ved. Ja, de skulle sgu ikke skære min løg, det er en ting, der er helt sikkert. Vandet koger ikke endnu i hvert fald. Kæft, det går hurtigt! Oh. Det er det der, som jeg har lært. Nå, du lærte mig. Hvad er det? Hvad har du lært mig? Jeg venter. Jamen, jeg har ikke lært dig at vente. Hvad har du lært? Jeg har lært dig at skære bacon. Nej. Nej, det har jeg. Nej. Det har jeg. Nej. Skal jeg ikke også med? Hvad? Hvad sagde du? Velkommen til... For sæt, jeg vil lige være fældet. Ej, jeg kan ikke være det, inden jeg blev mad. Det skulle du ikke lige sige så meget igen nu. Hvad? Mad? Nej, mad. Mad. Bad? Glæde. Hvorfor er det, du bare skal have på? Nej, hvorfor tager du det igen? Det er ikke passet, kun er mig, der skal optage. Du skal også have på video. Jamen, jeg skulle... Har du ikke? Jeg føler, det er paparazzi, man går så rundt ind i dit hus, sådan her. Ja, fuck shit, nej. Du skal ikke derhen. Ja, jeg føler det. Ej! Hvad fanden lukker du døren for? Jeg troede ikke, du fulgte efter. Hvad er der? Jeg kom så herind, og så stoppede jeg sådan op, og jeg var sådan helt in my character, sådan helt shit, jeg var sådan mad, og så kiggede jeg sådan tilbage. Hvad fanden er det af? Det var derfor, du så så kogt ud. Ja. Det koger. Ikke endnu. Ikke helt endnu. Der står, vi skal først skære bacon, det har vi gjort, og så skal vi starte på en pande, og så skal vi sætte det til side. Okay. Altså, så skal vi have bacon af panden, og så skal vi på panden, der skal vi have smør og olie igen, svitsløgene på, indtil de er lyse og klare og rød. Og så skal vi tilsætte bacon og piskefløden bagefter. Nu må jeg gerne putte pasta ind, og så sætte fodret på 2 minutter. Ej, dårligt puttet ned. Og så pas. Ej, hvad er det fanden? Sådan. Det hedder pasta carbonara. Jeg kan ikke sige det. Det er en italiensk ret. Carbonara. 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 Hvad fanden var det? Kan du være der? Kan du være der? Ja, det kan jeg godt. Så er der pasta hernede i, og det skulle kun have 2 min. Og vi tog det med spinat faktisk, fordi hvorfor gjorde vi egentlig det? De havde ikke den anden almindelige grund. Jeg vil gerne have blå. Der var vi skulle til at køre, ikke? Hun er altid helt vildt stresset, når vi har aftalt, at vi skal et sted hen, og så være der. Ja, så, det er klart. Når man har en aftale, så skal man være der til tiden. Så kan jeg godt forstå, at I var 26 minutter forsinket. Ja, jamen det var fordi, altså... Jamen altså, for fanden, 5 minutter til derfra, hun var på. Det var ja, 20 altså, minutter, men okay. Hvad er det, vi skal? Jeg skal bare have det her. Hvad skal vi bruge det til i køkkenet? Fordi vi skal ud og skide i køkkenet. Fordi jeg har ikke noget køkkenrulle, og vi skal bruge det til bacon. Hvorfor har du ikke nogen servietter så? Har du? Eneste grund til, du har, det er fordi, at Louise har skaffet nogen. Jeg troede, du troede, at jeg blev sur. Var du sur? Sur? Er du sur? Nej, jeg skal ikke sur. Nej, sur. What the fuck? Bare. Hvad laver du? Hvad mener du? Skal jeg styre min hånd? Ej, hvor lækker. Så putter du, hvad hedder det, toiletpapir ovenpå igen, for at så holder det sprødheden. Og så skal jeg have, hvad hedder det, smør, og jeg skal have noget olie.
Og så skal vi have løgene. Så vi skal have bacon. Bacon op i den der. Yes. Og så skal vi have fiskefløden også. Ja. Ja. Nå, vi hælder det på panden. Jo, men det er sgu på panden igen. Hvorfor? Ikke? Ej, men seriøst. Jeg har aldrig nogensinde set, at det var så stor. Er du sikker på, at vi skal ikke bruge mere af fløde? Der står 101 dl. Vi kan altid lige se. Skal vi have mere fløde i, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Skal vi ikke det? Men parmesan, det skal vi bruge. Det skal skæres i flager. Jeg skal have 2 æg. Nå ja. Jamen, jeg skal lige prøve at jonglere. Nej, det gør du ikke. Du taber dem. Okay, mor. Pis så stille. Sådan. Og så det andet æg. Og ikke æggeskaller. Ikke æggeskaller. Der kom lige lidt med. Nej, det gjorde sgu ikke. Jo, det gjorde der. Gjorde der? Ja, den ligger lige der. Nej, det var så det. Nej, så kom det op med. Ej, det ser mærkeligt ud. Prøv lige at finde det, prøv lige at finde det. Ej. Det er spaghetti carbonara, det der. Ej, det er til gennem. Oh my god. Kan vi bruge den hele resten? Nå, det er derfor, det hedder flager. Lad os bruge hele osten. Jeg elsker osten. Det er ligesom, fordi det er ligesom flag. Ej. Er det? Det ved jeg ikke. Kæft, det er godt. Så skal det bare ned? Ja. Det lyder da nemt. Ja. Så lander man godt rundt, fordi så kan det få lov til at smelte en lille bitte smule. Og blive sådan rigtig flødeagtig, sådan rigtig lækker. Hvorfor står du under mig i nakken? Så har vi simpelthen lavet pasta carbonara. Og det er ret... De er også sygt sulten. Skal vi bare æde? Christian, jo. Hvad? Jeg fatter ingenting. Hvad er det, jeg skal? Nu filmer vi. Og nu skal vi smage på det. Og så skal vi bedømme det. Ja, hvordan gør man det? Altså ikke at smage på det, vel? Hvad fanden sker der her? Hvorfor er den her lagt? Nå, det ligger rigtigt. Det er Mikkel, der spiser forkert. What the fuck? Ja, han spiser forkert. Det er sgu det mest mærkelige, jeg nogensinde har hørt. Ja. Hvad sagde du også sidste gang? Gjorde jeg? For 4 år siden? Det er faktisk 5 år. Er der gået 4 år? Der er gået 5. Det er faktisk 5 år. Det er 5 år siden, at vi har sat her. Eller her. Hjemme ved os. Okay. Et. Det er vi enige om, Det er vi enige om. Det var fandme nemt. Det var nemt at lave. Sygt nemt. Sygt nemt. Hvorfor du skal blokke din føde med den her? Ej, den er god. Mega lækker. Helt aldrig. Det er faktisk helt god. Hvorfor ser du utilfreds ud? Hvorfor synes du ikke, den er god? Ej. Siger du ikke noget? Hallo, kom nu. Jeg tror, jeg fik et ordentligt stykke. Ej, Christian. Hvad? Hvorfor spilder du over med mig? Hvor er det helt derhen? Jeg kan godt, det ikke kunne ud af min mund. Ej, hvor er det godt, det her. Jeg tror altså, jeg fik en kæmpe massiv... Hvad fanden hedder osten? Det skal vi altså have noget. Det skal vi lave derhjemme. Parmesan flag. Flage. Okay. Lige lovlig grøn. Jeg siger 10. Gør du? Ja, det gør jeg faktisk. Det gør jeg også. Jeg synes, den er fucking god. Hvad siger du? Okay, jeg giver det faktisk også 10. Gør du det? Ja. Thank you. Woo! Fuld 10'er. Men... Hvordan? Nej. Nej. Med det grund, at hvis at man starter med at få sådan en kæmpe, stor, firkantet, 30 måneder stykke ost ind i kæften som det første, så er det 9,5. 30 months. Det er 30 måneders gammel. Det er over 2 år. Hvis det er uden den i første bid, så er det 100 pt. Så fik vi fandme lavet en syg ret. Endnu en 10'er. Men i hvert fald husk at skrive ned i kommentarerne, hvad vi skal lave næste gang. Er gode frøder. Det kan være, I har nogle gode idéer. Ikke lever. Ej, det er et hår i min mad. Ej, det er en 8'er. Husk at skrive ned i kommentarerne, hvad vi skal lave næste gang, og hop ind og følg Mikkel på YouTube også. Tusind tak, for at I så med. Kan I hygge jer rigtig, og tak fordi I ville komme. Det var sgu da hyggeligt. Tak, vi måtte komme. Selvfølgelig. Selvfølgelig må vi det, Christian. Altid komme. Vi kommer i morgen. Okay, så laver vi det her igen. Så bliver det bare sådan 5'er. I hvert fald hygge jer rigtig meget. Pats. Pits? Pizza. Pasta. Skal vi have pizza? Hvordan fanden optager jeg? Trykker på den der rec. Jeg optager sgu da. Ej, hvorfor gider den ikke at zoome? Gider den ikke zoome nu? Der var ikke skid i den her. Man skal ikke gøre det sådan. Det kunne, altså man kunne også, man behøver ikke gå forbi, du kunne bare sådan, så lige går du hen til vinduet sådan. Og så står du bare sådan og kigger ind, så står jeg bare sådan. Det var god. Det var fandme god.
Go. Men vent lige med at drikke, jeg sagde go. Jeg tror, det var en lyd, jeg kom til at gøre. Okay. Jeg skal jo ikke kigge på dig, eller ikke? Sådan. Christian! Hvad? Hvad er der? Det er lige der, du kigger på nogen. Ej! Nej, selvfølgelig, så står der bare ikke nogen. Du står også og savler. Vi er ikke engang fucking taget i den første scene, man står bare. Det er, hvis du bare filmer med, at jeg bare er helt våd på hagen, så jeg savler. Okay. Helt sikkert, prøv lige at vise, hvor våd du er. Det har vi gjort selv. Okay. Jeg kan godt se, hvorfor det der var sjovt sådan noget. Som om, at det her det er varmt også. Hvor vand. Kæft, jeg har savnet det her. Ja. Okay. Nu er det straight face. Okay. Det skal man aldrig sige, men så bliver det ikke det. Nej. Okay, nu skal vi se. Sort of bacon. Skal vi vente? Er du klar? Ja. For nu af. Kan du spørge, om jeg er klar? Er du klar? Ja. Godt. Er du klar? Hold kæft, man. Okay. Hvad laver I? Du spørger altid, mens jeg står sådan her. Nå, okay. Hvad laver I? Og så skal jeg bare en karakter. Er du klar? Ja. Ja. Det er Frode og Torsten!